Jamen, i bund og grund så handler det om at lægge vægten på den yderste, på det yderste ski, når du kører ned ad bjerget. Så når du laver en drejning på 180 grader, og vi tager for eksempel højre om, så er det på højre ben, hvor vi lægger vægten. Og når så vi så skal, så er det så venstre om, så er det på venstre ski, vi lægger vægten.